Loppen, Græshoppen og Springgåsen ville engang se, hvem af dem, der kunne springe højst, og så inviterede de hele verden og hvem der ellers ville komme og se den dags. Og det var tre ordentlige springfyrer, da de kom sammen i stuen. Ja, jeg giver min datter til den, som springer højst, sagde kongen. For det er så fattigt, at de personer skal springe om ingenting. Loppen kom først frem. Den havde sådan en nette manerer og hilste til alle sider, for den havde frøken blod i sig og var vant til kun at omgås med mennesker. Og det gør nu så meget. Nu kom græshoppen. Den var rigtig nok betydeligt sværere, men den havde dog ganske god skik på sig og var i grøn uniform. Og den var medfødt. Desuden sagde personen, at den havde en meget gammel familie i det land, Ægypten, og at den her hjemme var højt vurderet. Den var taget lige fra marken og sat i et korthus, der havde tre etager, alle sammen af herreblade, der vendte den kulørte side indad. Der var både dør og vinduer, og det skårede ud i livet på hjertedame. Jeg synger således, sagde den, af 16 indfødte forkyllinger, der har pebet fra små af og dog ikke fået korthus, har ved at høre mig ærgeret sig endnu tyndere end de var. Begge to, både loppen og græshoppen, gjorde således godt rede for, hvem de var, og at de troede, de nok kunne ægte en prinsesse. Springgåsen sagde ikke noget, men man sagde om den, at den tænkte desto mere. Og da hofhunden bare snøftede til den, indestod han for, at springgåsen var af god familie. Den gamle rødmand, der havde fået tre ordner for at tige stille, forsikrede, at han vidste, at springgåsen var begavet med spotdomskraft. Man kunne se på ryggen af den, om man fik en mild eller en streng vinter og det kan man ikke engang se på ryggen af ham, der skriver af almanakken. Ja, jeg siger ikke noget, sagde den gamle konge, men jeg går nu sådan altid og tænker mit. Nu var det springet om at gøre. Loppen sprang så højt, at ingen kunne se det, og så påstod de, at den slet ikke havde sprunget, og det var nu lumpent. Græshoppen sprang kun halvt så højt, men den sprang kongen lige i ansigtet, og så sagde han, at det var ægelt. Springgåsen stod længe stille og betænkte sig. Man troede til sidst, at den slet ikke kunne springe. Bare den ikke har fået ondt, sagde hofhunden, og så snøftede han igen til den. Rutsch! sprang den et lille skævt spring hen i skydet på prinsessen, der sad lavt på en guldskammel. Da sagde kongen, det højeste spring er at springe op til min datter, for det er det fine af det. Men slidt hører der hovedet til at falde på, og springgåsten har vist, at den har hovedet. Den har ben i panden. Og så fik den prinsessen. Jeg sprang dog højst, sagde loppen. Men det kan være det samme. Lad hende kun have den gåse red med pind og med bag. Jeg sprang dog højst, men der skal i denne verden krop til, for at de kan se en. Og så gik loppen i fremmed krigstjeneste, hvor man siger, at den blev slået ihjel. Græshoppen satte sig ud i grøften og tænkte over, hvor ledes det egentlig gik til i verden. Og den sagde også, krop skal der til. Krop skal der til og så sang den sin egen bedrøvelige vise. Og det er af den, vi har taget historien. Så om dog gerne kunne være løgn, om den end også var trygt.